taget med sæsonmod. Jeg har været heldig at finde en, der passer til den mission, vi kører med. Det er åbenbart ikke lige meget, hvorfor en mission, vi kører med. Den der kører med den her 1,51. Og så starter for Marmelok, så er hun nødt til at skal sove det hele forfra. Men det er jo så, hvad det er jo. Altså med den der 32 meter såmaskine, så er det altså ikke lang tid på at så de her små marker. Og så har jeg sået nogle af markerne sammen nu. Det er bare lige med plov, så tager du i enderne, og så kører du bare en tur på den anden. Så er det det. Ja, så kan det kraftigt ikke være nemmere at ordne mig. Nå, det var den her skru her, så der. Den der. Så er det lidt pisse meget.
tror jeg.